Hej derude, og velkommen til den nye serie, jeg havde tænkt mig at lave. Det er en serie, hvor jeg anmelder nogle film, men jeg gør det selvfølgelig ikke alene. Jeg gør det selvfølgelig med dem, jeg også går i biografen med og ser med. Og i dag har jeg været inde og se Spectre sammen med Alexander. Ja, og det var en meget god film faktisk. Det var det. Og så tænker jeg nok, hvad handlede den sådan lidt om? Ja, hvad handler det om, Alexander? Jamen vi har jo James Bond. Vi alle ved James Bond der. Og det fortsætter faktisk efter Skyfall, kan man godt sige. Ikke? Vi ved jo også fra Skyfall, at hvis I har set Skyfall, at den fortsætter i den næste film her. Og der er det jo sådan lidt, at ud fra det kan jo afsløre så meget med, fordi det er også i traileren, at der er gamle organisation Spectre vender jo tilbage i så fald, og det er noget, James Bond skal tage sig af. Ja. Så ja, der er i hvert fald biljagter og skyderi og der er jamen det, der er meget godt ved den her James Bond film, ifølge mig, det er, at den har de meget Hollywood-ting-agtige eksplosioner, og så er der alligevel også de gamle ting fra de gamle James Bond, som jeg også virkelig godt kunne lide. Ja, jeg er meget begejstret over, navnlig da jeg hørte, at den skulle hedde Spectre. Ej, nu vender Spectre tilbage, ikke? Fordi det var lidt ligesom hvis det var den store James Bond fjende, ikke? Altså det er sådan, så ja, det var meget fedt. Ja, det var meget god. Ja, det var den. Det eneste, der sådan måske har været lidt negativt ved det var, eller i hvert fald hvad jeg har hørt, hvad andre har sagt, sådan, det er sådan lidt det der med, at den er sådan, måske, men der er måske ikke så meget gang i nogen, man ser meget billeder på ting og sådan noget, der er nogen, der synes, men altså, det er jo selvfølgelig også, hvad man synes. Ja. Og jeg tænker også på aldersgrænsen. Den var på 11 år. Var den på 11? Ja. Den var på 11 år. Men synes vi, den skulle have været på 11 år? Skulle den have været mere? Nej, jeg synes faktisk, at det passer faktisk meget fint. Jeg synes ikke, der var noget generelt overdrevet voldeligt ud over. Nej, altså, der er selvfølgelig en. Jeg kan godt lige fortælle sådan lidt om det. Skal vi gøre det? Ja, det kan vi godt. Men udover det, så er det så ingen afsløringer rigtigt. Vi afslører ikke sådan, hvad det ender med. Og at det er heller ikke noget, der sker i slutningen, så derfor kan I bare længe godt tilbage. Men der er en scene, som der godt kan være lidt barsk egentlig, hvor der er en eller anden stor mand, virkelig muskuløs, der sådan tager tommelfinger over på en anden mand og presser alt, hvad man kan, og så ser man, at han falder død om. Ja. Men til jer derude, der ser Game of Thrones, det er Game of Thrones, men ja. Men man ser det som, at hvis det nu er, at Alexander, han er ham der gør det med øjet, og så er jeg ham der får det der øjet ud-agtigt noget, så er det kameraet vinklet sådan nu her. Lige præcis sådan. Så man ser det ikke direkte. Nej, altså der er nogle måske klamme ting, men det er ikke fordi man ser de der ting. Nej. Altså, det er sådan, ja. Og så er der også en anden scene, sådan lidt barsk en, hvor der er en, der skyder sig selv, og vi afslører selvfølgelig ikke, hvem det er. Nej. Og det er inde nede i sådan et lille hus, kælder noget. Mm. Ja. Og så er der så også lige en sidste ting. Det er sådan noget, en der bliver tortureret af sådan en lille skrue noget nål. Og man ser, at nålen kommer ind. Og man ser også, at den kommer ud, og der er lidt blod på. Men det er... Altså, jeg er meget sådan noget med... Det der, det kan jeg ikke lide at se, men det der kunne jeg sagtens se. Ja, jeg tror heller ikke, altså... De fleste vil sige, at det var særligt slået. Jeg tror faktisk, det er mest ubehageligt ved den der scene til. Det var den der tinnitus-lyd der kom. Ja, den var rimelig høj, hvis man sidder for tæt på højtalerne i hvert fald. Ja. Men altså, det er jo godt, ikke? Ja. Og vi så den også inde i Imperial. Imperial. Se den i Imperial, den går stadig i Imperial faktisk. Ja, det gør den. Så, Altså, til den her dag, hvor den kommer ud videoen her. Det kan godt være, hvis I ser den her om 3 måneder, så går den ikke ind i Imperial. Ja, så den går ind på Imperial, hvis den går ind på Imperial, okay? Ja. Ja. Og vi var så inde og se en premiere. Premiere, ja, det var faktisk premiere. Det
Hvor det er godt. Ja. Jeg var lidt skuffet sådan. Ja, du havde oplevet det lidt. Jeg var også en Skyfall, og der var folk, der klappede under filmen, og folk var kommet i fint tøj, og ja. Det var bare sådan en rigtig fest, god stemning, og... Men til gengæld var det mundskyld. Der var ret mundskyld, ja. Og man blev tilbudt det lige for en gang, så det var bare... Det var det fedeste. Jeg kom kun for mundskylden faktisk. Så, ja. Sådan var det. Men ellers så er der en super god film. Virkelig... ja, bare god. Ja, altså jeg synes... Jeg vil anbefale at gå ind og se den i hvert fald. Hvor mange stjerner vil du give den? Ud af hvor mange? Ud af 6. 6. Jeg vil... 4 ud af 6, tror jeg faktisk. Og det skal være en begrundelse til det, så er det fordi, at der er ikke noget som sådan, der trækker filmen ned. Jeg synes bare, jeg havde måske lidt større forventninger til filmen, måske. Jeg følte mig underholdt. Så, og spilletiden, det var helt glemt. Spilletiden, den var måske lige lidt for lang, synes jeg i hvert fald. Det var lige, men meget godt. Hvad vil du give? Jeg vil give den 5 stjerner. Og hvis det skulle have været 6 stjerner, så er det kun fordi, at, ja, som vi også snakker om, spilletid, der var måske lige lidt for langt. Der var nogle enkelte scener, der godt kunne have været skrottet. Ja, der var lige lidt, altså, det er den længste James Bond-film, der er lavet. Det er det, 2,5 timer. Skal jeg lige helt så sige. 2,5 timer. Så det var lige noget mundfuld. Ja. Men ellers så var den bare god. Ja, det var i hvert fald underholdende. Bortset fra, at der måske lige var noget, der måske lige var for meget, men altså, det er bare... Men man kom hurtigt videre, altså. Ja. Det var også kun i starten. Det var været noget andet, hvis det var sådan midt i filmen, man kedede sig. Nå, ja. Altså, det skiftede, og så var det godt, og så var det kedeligt, og så var det godt. Men det var kun et enkelt sted, det var så. Ja, jeg synes ikke, man følte så meget, det bare sådan... Nå ja. Nej, det var ikke sådan noget kedeligt, hvor man tænker, så det var jeg her. Ej, det var ikke sådan, som læste tilbage. Nej. Det var... Ja, den skal ses. Ja. Det er også fordi, det er jo James Bond film, altså. Ja. Man kan ikke bare springe over, man bliver nødt til at se sådan er reglerne. Ja. Og det er ikke mig, der har lavet reglerne, så det vil jeg lige så gerne afsløre. Så ingen afsløring. Ingen afsløringer. Det er en god ting. Ja. Men ja, så har jeg ikke sådan mere at sige. Har du sådan mere, du gerne lige vil sige? Nej, ikke andet end jeg synes, I skulle se den i hvert fald. Og lad være med at lave afsløringer. Husk det. Hvad var det? Det var bare det. Jamen, så vil jeg gerne sige tak, fordi I så med, og husk at like den her video, hvis I godt kunne lide den. Hvis I ikke kunne like den, så kan I også dislike den, og I må selvfølgelig gerne forklare hvorfor. I behøver heller ikke at skrive hvorfor. Men jeg kan altid komme med. Jeg kan altid godt lige få lidt at vide, så jeg kan vide til næste gang, hvad jeg kan gøre bedre. Men vi siger tak for denne gang, og det gør. Hej hej.